Man kan lære en del om ledelse af trækfugle. Når de begiver sig sydpå, ved de ikke helt præcist, hvor de er på vej hen. De begynder ikke deres rejse det samme sted, og det er ikke en enkelt fugl, der udstikker ruten. Så hvordan når de frem til målet? De handler alle sammen efter det samme instinkt. De ligger i deres DNA. Ubevidst sanser de, hvornår det er det rette tidspunkt at drage afsted. Og fra første øjeblik, de er sammen, arbejder de som én organisme. Skiftes til at tage føring for at fastholde tempo og kadence, tager over, afløser og aflaster i kampen mod vinden. Udnytter fælles styrke og kraft for at holde den rette kurs. Og takket være deres genetiske kodning om at tage ansvar og lede, når de hvert eneste år deres mål. Hos Carpus Co. tror vi på, at god ledelse handler om at kunne samarbejde og sammen skabe de rigtige resultater. År efter år, igen og igen. For at kunne det, må evnen til at lede, ligesom vi så det hos trækfuglene, være indkodet i generne. Det må ligge i din virksomheds ledelses-DNA. Lad os mødes og tage en snak om, hvordan god ledelse kan blive til omdrejningspunktet for den fremtidige succes i din virksomhed.